Vi havde jo en kæmpe diskussion om filtersætning af idioterne på et tidspunkt, hvor det viste sig, at der var sat en masse filter. Det var så uden min viden. Jeg husker, at det er et meget interessant presmøde, hvor vi sad i hver sin ende, bygningen, Lars og jeg, fordi vi ikke havde talt sammen i mange uger. Og det endte jo med at blive en altså en mere interessant historie, end det, vi havde indkaldt til presmøde om. Nemlig et fælles nytårsprojekt, hvor Dogma-brødrene skulle lave en over 2.000 film, afviklet over en nat på samtlige danske tv-kanaler. Ikke? Men så det blev gik op i skænderier om lyssætning og ej. Det kom så af, at Lars havde siddet sammen med Kristian Levring, og Kristian Levring lavede jo på det tidspunkt, han var i gang med at lave King is Alive efterarbejdet, og så havde de så diskuteret, så havde Lars kritiseret Kristian for at bruge for mange mikroports og for meget, altså lave for meget efterarbejde på lyden, ikke? Hvad hedder det? Problemet var så, på det tidspunkt var jeg ude på Ankerstjernen i en helt anden sammenhæng, fordi jeg var faktisk færdig med en reklamefilm. Og så Ankerstjernen, det er et laboratorium. Det var et laboratorium. Og der var så, skal man sige, jeg sad og snakkede med den mand, der havde lyssat filmen, der fortalte mig, at de havde lavet 700 reguleringer. Og så tænkte jeg, det er lige godt groft, nu angriber han mig så hårdt på det der. Og det her, det er ligesom, om ikke en endnu større, eller det kan man diskutere, om hvad der er størst, men det er også en brud på de regler. Og så kom jeg ud til et møde, og så sagde jeg ikke noget, så det må jeg heller lade være med at sige noget om. Og sådan noget, fordi. Så kom jeg ud, så var vi ud til et møde herude på Zentropa, og så angreb han mig igen for det, og så sagde jeg, nu skal du alligevel passe på, fordi du laver jo lyssætninger i din egen film. Hvordan? Ja, og jeg føler, at din film er enormt meget en dogmefilm, og mere en dogmefilm end min film. Men alligevel, du er ikke selv ligesom fuldstændig ufejlbarlig eller hellig, eller hvad man skal sige. Og så sagde han, hvad mener du med det? Så sagde han, jeg har jo lige siddet ude, og der er lavet 722 reguleringer, eller hvad med det var. Så blev han fuldstændig hvid i hovedet. Hvad mener du med det? Der er ikke lavet en eneste. Og så er der nogen, der siger, at det vidste Lars godt, at der var lavet de reguleringer. Det tror jeg faktisk ikke rigtig på. Fordi jeg så ham der, altså det... Jeg tror, at han ikke vidste. Og så siger jeg, hvad for noget? Og så, så bliver jeg vred på mine producenter, som har lavet sætte nogle filtre bag om min ryg. Og så lavede vi de senere kopier, så lavet uden de der filtre på, hvilket ikke gør nogen som helst forskel. Der er ikke nogen forskel, nogen kan se, og jeg kan ikke forstå, at et laboratorium, der lever af at sætte filtre på en film, kan overbevise producenterne om noget som helst, om at filmen den kunne slet ikke ses, hvis der ikke blev sat filtre og ting. Så det var et virkelig, virkelig, virkelig et svigt. Og så grinede de jo alle sammen nærmest, fordi at det, jeg troede, var en helt klar, meget, meget nær aftale mellem mig og en mand ude på Ankerstjernen, den havde han jo åbenbart overhovedet ikke holdt tæt med, vel? Så alle vidste. Lars var oprigtigt stikhamrende tosset over, at der var blevet en graded film. Altså også fordi, at det fik jo, altså ham og jeg, vi kunne lige så godt have gået rundt med sådan nogle æseløer og en papnæse, ikke? Fordi vi havde jo været så dogmepolitiagtige irriterende i hele den der proces, hvor de her dogmefilm blev lavet. Altså jeg er over for de andre klipper, og nej, det må man ikke, og sådan noget, ikke? Altså, så Lars blev rasende, oprigtigt rasende, også fordi, at det, som sagt, så er der, altså, hvis man har nogle regler og opstiller sådan nogle regler, og selv ovenikøbet er ophavsmand til dem, så er det fuldstændig latterligt ikke at følge dem, altså. Og jeg mener, så ringede han til mig, altså, klokken, jeg var i Californien, ikke, så der er 9 timers forskel, og han har ikke kunnet få fat i mig sikkert, fordi jeg har haft den slukket og sådan noget, så han var stået op midt om natten. Og, altså, nej, der var, jeg ved godt, at alle troede, det var et PR-stunt. Det var æderrøget mig, altså det var virkelig sådan alvor. Og jeg tror også den der fornemmelse, altså jeg tror oven i, at det altså var et brud, så var der også den der fornemmelse af, at alle havde vidst, og han havde ikke vidst. Altså den der fornemmelse af, at, man havde, ligesom, altså, at han havde været lidt til grin, hvad han reelt ikke havde. Fordi alle troede, han vidste. Altså det var nok. Altså, og jeg vidste ikke, at der var nogen, der vidste. Så jeg havde jo ikke... Altså, ja. Jeg blev fuldstændig rasende. Han blev også galt på mig jo. Og jeg følte mig lige pludselig som sådan stikker. Hvad fanden? Altså, men
Altså, det var klart, at han kørte enormt hårdt. Lars kører meget hårdt. Han kørte også meget hårdt på Søren. Han har også kørt hårdt på Thomas nogle gange. Han kan køre meget hårdt på en. Så sidder man der, og når man så lige to dage ind og sidder og hører, at han selv var overbevist om, at han selv havde brudt nogle regler, så bliver man jo på en eller anden måde presset, ikke? Og så kunne jeg ikke, hvis jeg havde kendt sammenhængen, sådan som jeg forstår den, så havde jeg jo nok ikke sagt det. Det er jeg sgu da ked af. Han troede, jeg vidste det på forhånd, fordi jeg mener, hvorfor skulle jeg skrive med den ene hånd, at der ikke må sættes filter, og så sætte filter med den anden hånd? Det vil være fuldstændig, det er jo sådan at slå sig selv, eller ligesom komme i kamp med sig selv. Det er jo fuldstændig dumt. Jeg kan da sagtens lave en film, hvor der ikke skulle sættes nogen filtre. Og det, vi så jo en-til-en-arbejdskopien, og den var jo glimrende. Og du kan også, jeg tror ikke, du kan se forskel på den, der er filtersat, og den, der ikke er filtersat. Det ved jeg, du ikke kan. Det var fuldstændig åndssvagt. Altså, så kan man sige, jamen det var fordi, jeg blev så ambitiøs om billedsiden, og da jeg så, hvor usselt det var. Men det er jo slet ikke meningen. Jeg har det jo godt med, at billederne ser ud af helvede til. Og det mest åndssvagt var, at da vi så lavede vi jo så en kopi, som var ugraded. Og da vi sad i biffen og så den, så kunne vi ikke se forskel. Altså, så man lige så godt har undgået den her diskussion. Ikke? Men han blev jo oprigtig rasende, og det kan jeg sgu godt forstå. Altså.